spillende hold på Kypern i næste uge, men der er alle de der faktorer, der kan spille ind, og det er derfor danske hold ofte har haft det svært på Kypern på det her tidspunkt af året, fordi det med varme og pres på dommer og så videre, det har de altså været gode til historisk set. Jotus indlæg, Lopez, og det går hele vejen! Jotus indlæg går hele vejen i kassen, og Aek Lanaka er i front i Herning. Det her var katastrofen, der ikke måtte indtræffe, men gjorde det alligevel. Nu brænder det på for FC Midtjylland. Ja, de slipper lige taget her, både markeringerne, men også i forhold til at træde op på modstanderen, så indlægget netop ikke bliver slået. Rigtig uheldig Olafsson, der lader sig snyde den bevægelse, der sker i hans synsfelt lige foran ham. Og en af de spillere, som vi må sige bare har været bedst for Lanaka, Jürgen, han får lov til at score det her mål. Tættere på, hurtigere på, god bevægelse foran. Ja, hvis man slår dem, så de rammer inden for målet, så er der en risiko for, at de går ind. Ja, men det, altså løbet bliver, de offer sig også lidt her i de løb, der kommer. Se, hvordan Svetskovski, han kommer meget tæt på at røre den her bold. Det må ikke ske. Der er åbent. Alt for åbent. Og om ikke det, altså det der i hvert fald også skal se, Onyedika skal også gå. Skød. Drejer. Tæt under mål. Pjanic kommer ikke ud. Udligning. Erik Svirtjenko får den støt i kassen, og FC Midtjylland er på lige igen. Han har været helt fantastisk i de her hovedstødssituationer. Han har vundet stort set alt, der er blevet spillet ind i feltet på de her 13 hjørnespark. Og denne gang, der scorer han. Han har haft nogle forsøg på assist. Denne her, der svæver han hen over alle andre og får hættet den i mål. Og meget forløsende. Jeg vil altså sige, der er stadig 10 minutters tid endnu, så de skal gå all in på at få det mål mere. Selvfølgelig stor fejl af Pjanic, men vi havde jo fået fortalt, at han ikke var den stærkeste til at komme ud i feltet, og her glippede det for ham. Det gjorde det ikke for Svirtjenko.